Dennis, hvad gør du for discipleskab på mig efterskole? Hvad skal jeg med den her? Jeg prioriterer og ser virkelig det åndelige fællesskab og liv i familiegrupperne som en central del. Fordi her, der får eleven mulighed for at vandre sammen med en voksen, og jeg får mulighed for at vise den enkelte værdi, og at han og hun er elsket af Jesus. Når vi arbejder med tekster i dag, så elsker jeg at udfordre en elevers måde at tro på og tænke på. Det gør vi ved at arbejde med temaer, som provokerer og som kommer tæt på, og så bliver det så forholdt til sig selv, til hvem de er i Gud, og hvem andre mennesker er for Gud. For mig handler discipleskab om alle aspekter af livet. Jeg synes, det er vigtigt, at eleverne de kan se, at min tro er den samme, når jeg har vagt, og når jeg er i kirke, når jeg er sammen med min familie, eller når vi bare går og hygger. Når jeg samtaler med eleverne, så er det vigtigt for mig at bede for dem bagefter også. Discipleskab, det er, når jeg underviser i kristendom, underviser i tid med Gud, og hvor jeg oplever, at elevernes tro går fra at være en forældretro til at blive deres egen tro, hvor de selv tager ansvar for deres gudsliv og oplever Gud bedre at kende. Jeg møder ofte elever på mit kontor, som står i en eller anden form for livskrise, enten med kærestesorg eller for mange lektier, eller hvad det nu måtte være. Der er det rigtig, rigtig vigtigt at tro karakterer, og det at leve et liv med integritet, det også kommer i spil. At de mærker, at jeg vil dem som mennesker, og at jeg vil gå med dem hele vejen og kæmpe for, at de kommer til at lykkes. Faderrollen er vigtig for mig. Det er vigtigt at få lov til at være en ekstra bonusfar for de elever, som har behov for det. For mig så er discipleskab faktisk det, der sker uden for klassen. Om det er i en samtale på en gåtur, om det er i fitness, om det er nede i sauna, eller hvad det er. Men det der, hvor man deler det naturlige liv. Når jeg underviser i biologi, så underviser jeg om genteknologi blandt andet. Og så snakker vi om DNA og kromosomer og hvordan proteinerne bliver dannet. Og så kan jeg ikke lade være med at sige til mine elever, hvor er Gud fantastisk, når han skaber os sådan. Jeg kan forklare noget om proteinsyntesen, hvordan det er, men det tror jeg ikke, jeg skal lige nu. Så. Et af de bedste steder at snakke tro med eleverne, det er, når jeg skal et sted hen. Så kan jeg godt lide at fylde bilen op med teenager. Det er svært at få lavet en samtale om tro, når man kører 110 på motorvejen.